For at være sikker på, at du får den rigtige skostørrelse, så anbefaler vi ved MBT altid, at du måler din fod. Så derfor vil jeg vise jer kort, hvordan jeg gør det, i forhold til at sikre sig, at vi får den rigtige skostørrelse bestilt hjem. Jeg har et stykke papir her og en kuglepen, og så vil jeg sætte foden op til væggen og tegne en streg. Og det samme vil jeg gøre med min anden fod også. Det er sådan, at vi ikke altid har samme størrelse på begge vores fødder, så derfor er det rigtig vigtigt, at vi får målt begge vores fødder. Så vil jeg måle her i forhold til skostørrelsen på papiret om, hvor mange centimeter jeg har brug for her. 22 i mit tilfælde, på både højre og venstre 22, måske endda 22,5. Og dermed så kan vi gå ind i vores størrelsesguide og se 22,5 cm, hvad vi så anbefaler. Nu har jeg legnet op her 3 såler, for ligesom at demonstrere jer, hvornår vi har en sko, der passer og ikke passer. Her har vi en, der er lige præcis 22 cm, og der vil I kunne se, at den vil ikke kunne passe til min fod. Der vil jeg ramme på, når jeg får en sko på, så den er for lille. Herover har vi den sorte sål, hvor jeg har lige præcis det, der peger til en af mine pegefingre. Det vil sige 1 cm, og det er det, jeg vil anbefale, der vil passe til en fod. Og herover har vi, som I kan se, 2 cm, og den vil være for stor. Så anbefalingen her vil være, at jeg skal i den her størrelse, så jeg lige har en pegefinger eller 1 centimeters penge, så jeg har plads til mine fødder. Så en rigtig god anbefaling, det er lige at få målt sin fod, så vi er ret sikre på, at I får den rigtige størrelse med hjem til jer. Hej!